Lejerno blev grundlagt i 1998 i Xi'an, Kina. Med det mål at levere metalbearbejdningsmaskiner af høj kvalitet til kunder over hele verden. Halvautomatisk rørskærende båndsav max skæring 500*600mm bundstørrelse. Top- og vandret skruestik stabiliserer skæremateriallerne. Vipning af savrammen hjælper med at reducere skæremodstanden og forbedre savklingens levetid. Kraftig bund skærende båndsavmaskine forbedrede arbejdseffektiviteten. I dag er Lejerno et velkendt navn i savmaskineindustrien. Når vi ser på fremtiden, forbliver vi forpligtet til vores kerneværdier om kvalitet og kundetilfredshed. For mere information besøg venligst vores hjemmeside.